Hej Mads. Hej. Jeg tror faktisk, jeg har til gode at høre dig fortælle lidt om, hvorfor og du indgår i et samarbejde med Kim Gertz. Altså, hvordan er det for det første løbet i gang, kan man sige, men også hvad det betyder for dig at indgå i et samarbejde med ham? Ja. Jamen, jeg kan da starte der, hvor du slutter her. Altså, det betyder rigtig meget, fordi at jeg har i Kim Gertz fundet en makker i det, jeg laver, som på en eller anden måde har fuldstændig, ikke identisk, men nærmest samme interesser, men alligevel er vi gået fuldstændig i hver vores arenaer igennem hele vores karriere. Det vil sige, at vi har ikke ret mange berøringsflader professionelt. Når vi så kommer sammen, så er det virkelig som om, at han kan udfylde nogle af de huller, jeg har. Og tænker måske også det omvendt. Og måske fordi jeg har så psykologien som min hovedbeskæftigelse, hvor han har filosofien. Men så har han så psykologien som en bibeskæftigelse, hvor jeg har filosofien. Og på en eller anden måde, så passer det bare virkelig godt sammen. Wow, det lyder virkelig spændende. Og produktivt, kan man sige. Ja. Og så er der også et bånd mellem Kim og jeg, som jeg synes er meget specielt. Og det vil jeg så, hvis jeg skulle putte et label på, så vil jeg sige, det bygger på kærlighed.